Din krop er den allerbedste til at helbrede sig selv, men du kan hjælpe den, og det kan du blandt andet gøre ved at kigge på familiearven. De gener, du har arvet fra dine forældre, er placeret inde i dine cellekerner. Når DNA skal lave f.eks. en ny celle, så laver den en kopi af generne, og det bliver til RNA, og til sidst bliver det til en ny celle. I mange år har man ment, at generne bestemmer endeligt, men det viser ikke at passe. For man nemlig fundet ud af, at det er miljøet, som bestemmer. Det er næring, det er stress, det er følelser. Og disse påvirker nogle reflektorproteiner, som sidder på ydersiden af din cellemembran. Reflektorproteiner svarer til en masse små antenner, der opfanger, hvordan du har det. De her oplysninger sender den videre ind til nogle effektorproteiner, der sidder på indersiden af cellen. Og effektor betyder ligesom, nu sætter vi noget i effekt, nu skal der gang i noget. Og det gør de ved at give DNA et besked om, hvad er det, den skal lave. Og DNA er som sagt vores opskrift. Det svarer lidt til en bageopskrift, hvor man hele tiden kan variere. Du kan selv vælge, om du skal have smør, eller du skal have margarine i. Når DNA'et har fået besked på, hvad er dit miljø i dag? Er du under stress? Har du puttet gift ind i kroppen? Så sammensætter den de gener, der skal til, for at lige netop lave den RNA og den celle, som dit miljø dikterer, at du har brug for. Det vil sige, at generne bestemmer faktisk ikke. Og det betyder også, at hvis vi har en celle, der har det rigtig dårligt, fordi du er i dårligt humør, så krymper den sig, som vi hørte om i videoen om miljø. Hvad nu, hvis man bliver ved og ved og ved med det? Vil vi så kunne ændre tilbage i vores DNA, så vil vi typisk være en person, der er noget mere frygtsom end så mange andre. Og det forskerne har fundet ud af, det kan man faktisk. Men det er ikke lige så nemt, som det er at ændre DNA ved hjælp af miljø og reflektoreffektorproteinerne. Det her har en masse konsekvenser for os og vores arvemasse. Fordi det betyder, at vores forfædre har kunnet ændre i generne i mange generationer. Det vil sige, at det miljø, de er vokset op i, har ændret i den genarvemasse, du har fået i dag. Og det kan du ændre, hvis du ønsker det. Det, der er vigtigt, det er, at du går i gang med at kigge på dine forfædre. Og du skal især kigge på, er der nogle sygdomme, du har kendskab til? Har du fået det med dig i din genarvemasse? Og under hvilke forhold levede dine forfædre? Det betyder meget, om de levede under kummerlige forhold eller rigtig gode forhold. Fordi det er faktisk blevet skrevet ind i deres gener. Og det er den genopskrift, du har i kroppen, og som du kan tage af og bruge af.